Hej Lasse. Jeg synes bare, du skal vide, at du var et enormt svin over for mig her den anden dag, og jeg faktisk er ret pissed off. Jeg vil jo bare være din ven, men nu ved jeg, at jeg må løbe alene. Jeg hjalp dig med at nå til tops, indtil du fucker det hele op som sædvanligt, og takken jeg får er at blive et. Flot der, Lasse. Du er en dealer, Bubber er en dealer, Yggeljotkim er en dealer, I er alle sammen nogle dealer-offre. Jeg er sur nu. Gotta go fast, Sanic over and out. What the fuck? Hey folkens, hvad så der, Lasse man er? I dag der læser jeg nogle kommentarer højt, som det er, jeg har fået fra jer derude, så det skal selvfølgelig blive rigtig spændende. Du er lidt grim. Altså en ting der er, at en person fortæller mig, at jeg er grim, fordi så er det sådan lidt. Men hende er Anne her, hun er alligevel godt opdraget, og hun har heller ikke lyst til at offende mig alt for meget. Så derfor toner hun sådan det lille smule ned ved at skrive, at det er kun lidt grim. Det er ikke meget, det er heller ikke sådan midt imellem, det er kun lidt. Jeg ved ikke hvorfor jeg tog den her med, jeg tænkte bare, at den var sjov i øjeblikket. Så. Vil I dø eller få en ny cykel? Se, det... Jeg tror, det her det var en af de spørgsmål, der var, jeg fik på vores Ask Me, den der var, jeg skulle lave sammen med Robin og som Rita, og... Jan, jeg er meget ked af, at jeg ikke tog det her spørgsmål her med i Ask Me, om jeg helst har lyst til at dø eller få en ny cykel, men jeg tror, det bliver valgmuligheden nummer to. Lort. Det kan jeg ikke sige, når, altså det. Du er jo et 0, nu du bruger ikke hat. Hvis det er, du skal vælge at disse mig, så er det måske en god idé, da du har styr på din ordstilling. Swag. Sut pik. 2 likes. Og så har han et profilbillede af en hund. Patrick Lim, du du er pænt hardcore, ved du godt, ikke? Jeg må dog vælge at sige til din kommentar, at min mor hun har fortalt mig, at jeg ikke må putte små ting i munden. Så jeg skal ikke sutte nogen pik. Fuck dig las med haten, udrupstegn. Du tror, du er så sej, det er sådan rigtig sønderjysk. Men det er du ikke. Ved du hvad, Markus? Nogle gange der prøver man bare at portrære sig selv som værende mere, end der man i virkeligheden er. Og jeg kan godt se, at med dine falkøjne, du ser lige igennem mig. Det gør du. Du. Der kom det sønøsk igen. Yay! I bliver tortureret! Jeg har sådan en lille bitte smule på fornemmelsen, at hende her Katrine her, hun måske er en lille bitte smule sadist. Fordi hun godt kan lide det her med, at David bliver tortureret. Og det, jeg skal ikke dømme. Jeg skal ikke dømme nogen. Hvis det er det, hun godt kan lide. Hvis det er det, Katrine hun godt kan lide. Så er det helt okay. Jeg kan bare ikke lide det. Men da hun kan lide det, det er helt okay. Fuck, du er dårlig. Ja, men er du ikke selv? Fucking bitch. Du er så dum. Hello, darkness, my old friend. Fint. Drop af YouTube. Gå ud af universitetet. Du er ikke god. Tak for det, Nora. Det var rigtig, rigtig god konstruktiv kritik. Hvad fanden var det overhovedet, jeg var ved at sige der? Guten Tag, Lasse. Ich bin ein Kind und ich liebe deinen Kanal. Hallo, Niklas. Ich bin froh, dass du meinen Kanal geliebt. Saugen meine Bratwurst. Men jeg har ikke flere kommentarer for den her gang her, så derfor slutter videoen her nu. Jeg synes, at du skal give videoen et kæmpe stort like, hvis der du tænker, ej, ved du at det her det kunne blive en mega awesome serie. Jeg synes, Lasse han burde lave flere videoer af dem her. Prøv at skrive dernede i kommentarfeltet en tale om, da du også har prøvet at få sådan anonyme beskeder for Sonic omkring, hvor stor en dealer du er. Ligesom... ligesom jeg har. Og ellers så bare husk at like den her video her, skrive en masse kommentarer og så videre. I ved det, jeg sætter kæmpe stor pris på det, det hjælper mig helt vildt. Og ellers husk at klikke på den her abonner-knap der, hvis du gerne vil have notifikation næste gang, der lægger video ud. Og med det sagt, så er der ikke så meget med at sige, så pøj pøj folkens. Kau! Die. I denne gang vil jeg anbefale dig, at du skal holde dig væk fra de der pellets der. Og så giver hun mig bare det gudsende smil igen. Hvad fanden? Ja, I savner i dag, jeg snakker med Ivi, fordi jeg har ikke snakket med hende i et minut, og hun begynder allerede at sige til mig, at jeg skal tage tåret af.